Har du nogensinde gået ind i et rum og glemt, hvorfor du kom derind? Måske kæmper du med at huske navne på mennesker, du kender godt, eller finder du dig selv i at søge efter ord midt i en sætning. Disse små tegn kan virke uskyldige, men de er faktisk tidlige advarselssignaler fra din hjerne om, at noget ikke er, som det burde være, og det jeg skal fortælle dig nu kan ændre alt for dig. Der er en enkelt vane, som de fleste danskere har glemt fuldstændigt, og som kunne have reddet tusindvis af liv, hvis bare flere kendte til den, og denne vane beskytter ikke bare din hukommelse, men den forebygger også kræft og renser dine blodkar på samme tid, og det bedste er, at du kan begynde med den allerede i dag, uden at bruge en eneste krone. Mit navn er Dr. Emma Poulsen, og jeg har arbejdet som læge i over 20 år, og nu dedikerer jeg mig fuldt ud til jeres sundhed som senior. I min tid som læge har jeg set alt for mange patienter, der kom for sent med alvorlige sygdomme, som kunne have været forhindret, og det, der gør mig mest trist, er, at løsningen ofte er så simpel, men så overset, at folk ikke engang ved den eksistere. Du er ikke alene, hvis du bekymrer dig om din hukommelse eller dit helbred, fordi faktisk viser danske sundhedsundersøgelser, at over 40% af alle seniorer over 65 år oplever hukommelsesproblemer, og at hjertekarsygdomme og kræft er de 2 største dødsårsager i Danmark, og begge disse tilstande kunne reduceres drastisk, hvis vi bare gjorde denne ene ting hver dag. Før jeg afslører, hvad denne vane er, må jeg først forklare dig, hvorfor den er så kraftfuld, og hvad der sker inde i din krop, når du praktiserer den, fordi når du forstår mekanismen, vil du aldrig se på dit helbred på samme måde igen. Din hjerne er det mest energikrævende organ i hele din krop, og selvom den kun vejer omkring 1,4 kilo, bruger den hele 20% af al den ilt og energi, du indtager, og det betyder, at din hjerne er ekstremt følsom over for alt, hvad der påvirker din blodcirkulation og dit iltoptag. Når dit blod ikke flyder frit, eller når dine blodkar er tilstoppet med plak og aflejringer, får din hjerne ikke nok ilt og næring, og det er her hukommelsestabet begynder. Fra et medicinsk synspunkt er hukommelsestab ikke bare en del af alderdommen, så mange tror, det er et tegn på, at din hjerne lider, og at den ikke får det, den har brug for. Ifølge nyere undersøgelser starter hukommelsessvigt ofte årtier før vi opdager symptomerne, fordi hjernen langsomt bliver underernæret og underforsørget med ilt, og denne proces accelererer, når dine blodkar bliver hårde og tilstoppet, hvilket er noget, der sker mere og mere, jo ældre vi bliver, især hvis vi lever en stillesiddende livsstil. Læger forklarer, at når blodkarrene mister deres elasticitet og bliver tilstoppet med kolesterol og aflejringer, så stiger blodtrykket, og hjertet skal arbejde hårdere for at pumpe blodet rundt, og dette øger risikoen for slagtilfælde, hjerteproblemer og demens markant. Samtidig vil vi, at kræft trives i et miljø, hvor kroppen er fuld af inflammation, og hvor cellerne ikke får tilstrækkelig ilt, fordi når cellerne ikke får nok ilt, begynder de at opføre sig unormalt, og det er her kræftceller kan begynde at vokse. Videnskaben har allerede vist, at der er en direkte forbindelse mellem dårlig blodcirkulation, kronisk inflammation og udviklingen af mange kræftformer, og det er derfor denne ene vane er så utrolig kraftfuld, fordi den adresserer alle disse problemer på én gang. Så hvad er denne magiske vane? Det er bevægelse og særligt daglig gåtur. Ja, jeg ved, det lyder for simpelt til at være sandt, men før du afviser det, så lyt til, hvad videnskaben siger, og hvordan denne simple vane kan transformere dit liv fuldstændigt. Når du går, aktiverer du hele dit kredsløb, og dit hjerte begynder at pumpe blod hurtigere rundt i kroppen, og dette øger ilttilførselen til hver eneste celle, inklusive hjernecellerne, og når din hjerne får mere ilt, begynder den at fungere bedre, og din hukommelse forbedres, og din koncentration skærpes. Men det stopper ikke der, fordi bevægelse gør også noget helt specielt ved dine blodkar. Når du bevæger dig, producerer dine blodkar et stof, der hedder nitrogenoxid, som hjælper med at udvide blodkarrene og forbedre blodgennemstrømningen, og samtidig hjælper bevægelse med at bryde plak og aflejringer ned i blodkarrene, så de langsomt bliver renset, og dette reducerer dit blodtryk og dit hjertes arbejdsbyrde, og det beskytter dig mod slagtilfælde og hjerteanfald. Hvis dette giver mening for dig, og hvis du kan se, hvordan denne simple vane kunne ændre dit liv, så giv videoen en tommel op, fordi det hjælper andre seniorer med at finde denne information og få den viden, de har brug for. Lad mig nu fortælle dig præcis, hvordan du skal gøre det og hvorfor det virker så godt. Forskning viser, at bare 30 minutters gåtur om dagen 5 gange om ugen kan reducere din risiko for demens med op til 40%, og det kan reducere din risiko for hjertekarsygdomme med 30% og for mange kræftformer med 20-25%, og disse tal er ikke små, de er enorme, og de betyder, at tusindvis af danskere hvert år kunne undgå alvorlig sygdom, hvis bare de gik en halv time om dagen. Tænk på det, en halv time, det er alt, hvad der skal til, og du behøver ikke engang at gå hurtigt eller løbe, du skal bare bevæge dig i et moderat tempo, hvor du kan tale, men måske bliver lidt forpustet. Den danske vinter er særligt hård, fordi kulden og mørket får mange af os til at blive indenfor, og det er her problemet virkelig opstår, fordi jo mindre vi bevæger os, jo mere stivner vores blodkar, og jo langsommere bliver vores kredsløb, og det er derfor så mange danskere oplever forværrede symptomer i vintermånederne med mere træthed, dårligere hukommelse og øget risiko for sygdom.
Men du kan vende det ved at tage dig sammen og gå ud hver dag selv når det er koldt og mørkt, og jeg ved det er svært, men tro mig, din krop vil takke dig for det. Jeg husker en patient, en 73-årig mand fra Odense, som kom til mig med hukommelsesproblemer og forhøjet blodtryk, og hans læge havde sagt til ham, at han sandsynligvis ville udvikle demens inden for de næste 5 år, fordi hans symptomer var så markante. Jeg spurgte ham om hans daglige rutine, og han fortalte, at han stort set sad hjemme hele dagen og så tv og læste aviser, men aldrig rigtig bevægede sig ud over at gå til køkkenet eller badeværelset. Jeg sagde til ham, at vi skulle prøve noget, før vi gav op, og jeg bad ham om at begynde at gå 30 minutter hver eneste dag uanset vejret. I starten var det svært for ham, fordi han var utrænet, og hans ben gjorde ondt, men han holdt fast, og efter 3 måneder begyndte han at mærke forskel. Hans hukommelse blev skarpere, han kunne huske navne igen, og hans blodtryk faldt med 15 point uden medicin, og efter 1 år var han som et nyt menneske. Han sagde til mig med tårer i øjnene, at han havde fået sit liv tilbage, og han aldrig troede, at noget så simpelt kunne gøre sådan en forskel, men det gjorde det, og det kan det også for dig. Så hvordan skal du gå for at få maksimal effekt? Lad mig give dig en dansk protokol, som du kan følge hver dag, og som vil give dig de bedste resultater. Det vigtigste er at gå i et tempo, hvor du mærker, at dit hjerte slår lidt hurtigere, og at du bliver lidt varm, men ikke så hurtigt, at du ikke kan tale. Dette kaldes moderat intensitet, og det er det optimale niveau for at stimulere blodcirkulationen uden at belaste kroppen for meget. Start med at gå i 10 minutter om dagen, hvis 30 minutter virker for meget, og byg det så gradvist op uge efter uge, indtil du når 30 minutter. Du kan gå i dit nabolag i en park eller bare rundt om blokken, det er lige meget, hvor du går, det vigtigste er, at du bevæger dig. Hvis vejret er for dårligt, kan du gå i et indkøbscenter eller op og ned ad trapper i dit hjem eller bruge en gåmaskine, hvis du har en. Prøv at gå på samme tidspunkt hver dag, fordi det skaber en rutine og gør det lettere at holde fast i vanen. Mange af mine patienter foretrækker at gå om morgenen efter morgenmad, fordi det giver dem energi til resten af dagen, og det sikrer, at det bliver gjort, før andre ting kommer i vejen. Andre foretrækker at gå om eftermiddagen som en pause fra dagens gøremål, og det er også fint. Det vigtigste er at finde et tidspunkt, der passer til dig og holde fast i det. Hvis du vil have endnu bedre resultater, så prøv at kombinere din gåtur med dybe vejrtrækninger. Mens du går, skal du bevidst trække vejret dybt ind gennem næsen og ud gennem munden, og dette øger iltoptagelsen yderligere og hjælper med at rense dine lunger og forbedre din blodcirkulation endnu mere. Danske forskere har fundet, at kombinationen af gåtur og dyb vejrtrækning kan øge iltoptagelsen med op til 20% sammenlignet med at gå uden at fokusere på vejrtrækningen. En anden ting, du kan gøre, er at gå i naturen, når det er muligt, fordi studier viser, at gåture i grønne områder har en ekstra positiv effekt på mental sundhed og stressniveauer, og det kan yderligere forbedre din hukommelse og kognitive funktion. I Danmark har vi mange smukke skoveparker og strande, som er perfekte til gåture selv i vintermånederne, og selv bare 10 minutter i naturen kan reducere dit stressniveau markant. Men lad os nu gå dybere ind i, hvorfor bevægelse forebygger kræft, fordi dette er noget, mange mennesker ikke ved, og det er utrolig vigtigt at forstå. Når du bevæger dig, sker der flere ting i kroppen, som beskytter dig mod kræft, og den første ting er, at bevægelse reducerer inflammation, og inflammation er en af hovedårsagerne til, at kræftceller begynder at vokse, fordi kronisk inflammation skaber et miljø, hvor abnorme celler kan trives. Forskning viser, at folk, der går regelmæssigt, har markant lavere niveauer af inflammatoriske markører i blodet, og det betyder lavere risiko for kræft. Den anden ting er, at bevægelse hjælper med at regulere dine hormoner, især insulin og østrogen, og begge disse hormoner er forbundet med visse kræftformer, når de er ude af balance. Mennesker, der sidder stille det meste af dagen, har ofte højere insulinniveauer, og dette øger risikoen for bugspytkirtelkræft, tyktarmskræft og brystkræft, men når du går regelmæssigt, holder du dit insulin under kontrol, og det beskytter dig. Den tredje ting er, at bevægelse styrker dit immunforsvar, og dit immunforsvar er dit forsvar mod kræft, fordi det er immunsystemet, der opdager og ødelægger kræftceller, før de bliver til et problem. Læger forklarer, at moderat bevægelse øger antallet af hvide blodlegemer i kroppen, og disse celler er ansvarlige for at jage og dræbe abnorme celler, inklusive kræftceller, og derfor er folk, der går regelmæssigt, meget bedre beskyttet mod kræft end folk, der lever stillesiddende. Danske sundhedsdata viser, at tyktarmskræft og brystkræft er 2 af de mest almindelige kræftformer blandt danske seniorer, og begge disse kræftformer er direkte forbundet med manglende fysisk aktivitet og dårlig kost. Men den gode nyhed er, selv hvis du har levet stillesiddende hele dit liv, kan du stadig vende det ved at begynde at gå nu, fordi kroppen reagerer hurtigt på positive ændringer, og forskere har fundet, at selv efter bare 6 ugers regelmæssig gåtur begynder immunsystemet at blive stærkere, og inflammation begynder at falde. Skriv i kommentarerne, har du allerede en daglig gåvane, eller er det noget, du vil begynde med nu? Del din erfaring, fordi din historie kan inspirere andre seniorer til at tage det første skridt og begynde at gå.
Lad mig nu fortælle dig om den tredje store fordel ved daglig gåtur, og det er hvordan den renser dine blodkar og beskytter dit hjerte. Dine blodkar er som rør, der transporterer blod rundt i kroppen, og over tid kan disse rør blive tilstoppet med kolesterol, plak og aflejringer, og når det sker, bliver det sværere for blodet at flyde, og dit hjerte skal arbejde hårdere, og dit blodtryk stiger. Dette kaldes overforkalkning eller aterosklerose, og det er hovedsagen til hjerteanfald, slagtilfælde og perifer arterielsygdom, som kan føre til amputationer. Men når du går, sker der noget fantastisk i dine blodkar. Først og fremmest øger gåturproduktionen af det stof, jeg nævnte tidligere, som hedder nitrogenoxid, og dette stof får dine blodkar til at slappe af og udvide sig, og det forbedrer blodgennemstrømningen markant. Samtidig hjælper bevægelse med at øge det gode kolesterol, også kaldet HDL-kolesterol, og dette kolesterol virker som en støvsuger, der samler det dårlige kolesterol op fra dine blodkar og transporterer det tilbage til leveren, hvor det bliver nedbrudt og fjernet fra kroppen. Forskning viser, at folk, der går 30 minutter om dagen 5 gange om ugen, har op til 20% højere niveauer af godt kolesterol end folk, der ikke går, og dette gør en kæmpe forskel for hjertet og blodkarrene. Desuden hjælper gåtur med at reducere triglycerider, som er en type fedt i blodet, der også bidrager til overforkalkning, og jo lavere dine triglycerider er, jo renere er dine blodkar, og jo bedre fungerer dit kredsløb. En anden utrolig fordel er, at gåtur hjælper med at stabilisere dit blodsukker, og dette er vigtigt, fordi højt blodsukker skader dine blodkar indefra, og det accelererer overforkalkning. Hver gang du går, bruger dine muskler sukker som brændstof, og det trækker sukker ud af blodet og sænker dit blodsukkerniveau naturligt, og dette beskytter dine blodkar og dit hjerte på lang sigt. Jeg vil også sige, at gåtur er særligt vigtigt for folk, der allerede har forhøjet blodtryk eller kolesterol, fordi det kan reducere behovet for medicin, eller i det mindste gøre medicinen mere effektiv. Mange af mine patienter har kunnet reducere deres blodtryksmedicin eller kolesterolmedicin, efter at de begyndte at gå regelmæssigt, og det er fordi kroppen selv begynder at regulere disse ting, når den får den stimulering, den har brug for. Hvis du vil have adgang til eksklusivt indhold, dybere protokoller og personlige råd om, hvordan du kan optimere din sundhed som senior, så bliv medlem af vores kanal. Der deler jeg detaljerede programmer, opskrifter og besvarer spørgsmål direkte fra medlemmer, og det kan virkelig hjælpe dig med at tage din sundhed til næste niveau. Nu vil jeg give dig nogle ekstra tips til at gøre din gåvane endnu mere effektiv og bæredygtig, så du kan holde fast i den resten af dit liv. Det første tip er at finde en gåmakker, fordi det gør det meget sjovere og nemmere at holde fast i vanen, når du har en ven eller en partner, der går med dig. I kan motivere hinanden på dage, hvor I ikke har lyst, og I kan bruge tiden på at tale og nyde hinandens selskab, og det gør gåturen til en social aktivitet i stedet for en pligt. Det andet tip er at sætte små mål og fejre dine succeser. Start med at sætte et mål om at gå 3 gange om ugen i 2 uger, og når du når det mål, så fejr det og sæt et nyt mål om at gå 4 gange om ugen. På den måde bygger du gradvist op, og det føles ikke overvældende, og hver lille sejr giver dig mere motivation til at fortsætte. Det tredje tip er at variere dine ruter, så det ikke bliver kedeligt. Gå en dag i parken, næste dag rundt i nabolaget og tredje dag langs stranden eller i skoven, hvis du har det i nærheden, og denne variation holder det interessant og giver dig nye ting at se og opleve undervejs. Det fjerde tip er at lytte til musik eller podcasts, mens du går, hvis det hjælper dig med at holde motivationen oppe. Mange af mine patienter fortæller mig, at de elsker at lytte til lydbøger eller deres yndlingsmusik, mens de går, og det gør tiden flyve afsted og gør oplevelsen endnu bedre. Det femte og vigtigste tip er at huske, hvorfor du gør det. Du går ikke bare for at gå, du går for at beskytte din hukommelse, forebygge kræft, rense dine blodkar og sikre, at du kan leve et langt, sundt og selvstændigt liv. Hver gang du føler dig umotiveret, så tænk på, hvad du vil miste, hvis du stopper, og tænk på, hvad du vil vinde, hvis du fortsætter, og det vil give dig den energi, du har brug for til at tage det næste skridt. Danske seniorer har ofte brug for at føle, at de stadig er selvstændige, og at de kan klare sig selv uden hjælp, og gåtur er en af de bedste måder at bevare din selvstændighed på, fordi det holder dine ben stærke, din balance god og dit sind skarpt, og jo stærkere du er fysisk, jo længere kan du klare dig selv og leve det liv, du ønsker, uden at være afhængig af andre. Lad os nu opsummere alt, hvad vi har lært i dag, fordi det er vigtigt, at du husker de vigtigste punkter. Den ene vane, der kan beskytte din hukommelse, forebygge kræft og rense dine blodkar, er daglig gåtur, og bare 30 minutter om dagen 5 gange om ugen kan reducere din risiko for demens med 40%, hjertekarsygdomme med 30% og mange kræftformer med 20-25%, og disse tal er ikke små, de er livsenderne.
Gåtur virker, fordi det øger blodcirkulationen og ilttilførslen til hjernen, hvilket forbedrer hukommelse og kognitiv funktion, og det producerer nitrogenoxid, som udvider blodkarrene og forbedrer flowet, og det øger godt kolesterol og reducerer dårligt kolesterol og triglycerider, hvilket renser blodkarrene, og det reducerer inflammation, styrker immunsystemet og regulerer hormoner, hvilket forebygger kræft, og det stabiliserer blodsukker og reducerer blodtryk, hvilket beskytter dit hjerte. Det er en simpel vane, men den har enorm effekt, og det bedste er, at den er gratis og tilgængelig for alle, og du behøver ikke at gå hurtigt eller langt, du skal bare gå regelmæssigt og konsekvent, og over tid vil du begynde at se og mærke resultaterne, og din krop vil takke dig for det. Jeg vil også sige, at det aldrig er for sent at begynde. Selvom du er i dine 70'ere eller 80'ere og aldrig har dyrket motion før, kan du stadig få enorm gavn af at begynde at gå nu, fordi kroppen reagerer på positive ændringer i enhver alder, og studier viser, at selv meget gamle mennesker kan forbedre deres helbred markant ved at tilføje daglig gåtur til deres rutine. Du fortjener et liv, hvor du kan huske dine kære, hvor du ikke behøver at frygte kræft eller hjerteanfald, og hvor du kan bevare din selvstændighed og leve med værdighed og glæde, og alt det kan du få ved at gå 30 minutter om dagen, og det er en lille investering med et enormt afkast. Hvis denne video har åbnet dine øjne for, hvor kraftfuld denne simple vane er, så giv videoen en tommel op, fordi det hjælper andre seniorer med at finde denne information og få den viden, de har brug for. Del også gerne denne video med nogen, du holder af, fordi det kan redde deres sundhed og deres liv, og jo flere mennesker, der ved dette, jo færre vil lide af sygdomme, der kunne være forhindret. Abonner på kanalen og tryk på bjælden, så du ikke går glip af næste video, hvor jeg vil tale om andre vigtige sundhedsemner for seniorer. Vi vil dykke dybere ned i emner som kost, søvn, stresshåndtering og meget mere, og jeg vil altid give dig praktiske råd, du kan bruge med det samme. Husk, at din sundhed er i dine egne hænder, og hver valg du træffer hver dag gør en forskel. Du kan ændre dit liv fra i dag ved at tage det første skridt ud af døren og begynde at gå, og hver dag du gør det, bliver du stærkere, sundere og mere beskyttet mod sygdom, og det er det værd. Hvis du kunne lide denne video, vil du helt sikkert også kunne lide den, der vises på skærmen nu. Jeg har lavet den specielt til abonnenter af denne kanal, og den indeholder information, der kan transformere din sundhed fuldstændigt. Klik på den og fortsæt med at lære om, hvordan du kan leve det bedste liv muligt som senior. Du fortjener det bedste, og jeg er her for at hjælpe dig hele vejen. Tak fordi du var her i dag, og jeg glæder mig til at se dig i næste video.